Mathias og Lukas, vi har lige vundet 4-2 her på hjemmebane mod B-70. Lukas, hvad synes du, det blev for en kamp? Ja, meget hårdt spillet kamp. Meget intenst. Vi har overtaget klart i første halvleg. Og har et meget godt udgangspunkt i startopstillingen. Mathias, hvad synes du, der lykkes i dagens kamp? Jamen, jeg synes, vi lykkes rigtig godt med de første 20-25 minutter at holde i bolden og være spildominerende. Og egentlig kom afsted nogle gode omstillinger og kontra, men ja, så falder vi lidt i kadence, men så hiver vi os selv op igen og får egentlig også spillet nogle okay minutter i anden halvleg, indtil det bliver sådan lidt indiane fodbold til sidst, hvor vi så ender egentlig forsvarer os rigtig godt, som vi også lykkes fint med i løbet af kampen. Vi formår også at score mange mål i dag, udnytte vores chancer. Er der nogen, I vil fremhæve for dagens kamp? Hele holdet spillet. Ja, jeg synes, at hele holdet spillet godt, men hvis der er to, vi skal fremhæve, så nok Emil, der laver to gode mål, og så Dan. Og det er Emil Lynge. Ja, Emil Lynge, ikke Emil Lynge, men Emil Lynge, nede i, oppe i angrebet, laver to gode mål, og så Dan på mål. Han stod også en god debutkamp i hvert fald, havde nogle rigtig gode redninger til sidst, da det brændte på. Absolut. Så nok de to, hvis man skulle vælge nogen, men der var rigtig mange gode præstationer i dag. Jeg synes, holdet som hele spillet fantastisk i dag. Første halvleg var virkelig god, og som sagt, så falder vi lidt i niveau, men altså, det var jo også lidt en meget hård kamp at spille, men hele holdet spillede fantastisk. Nu har vi første turneringskamp her på fredag, den 31. Hvad har I forventninger til den kamp? Så er det faktisk rimelig godt. Ja, altså jeg tror også, altså vi eksperimenterer jo lidt med, hvad for en formation og sådan noget, vi skal spille i, om vi skal være meget spildominerende, eller måske stå lidt bedre kompakt defensivt, så altså, vi håber i hvert fald på, at vi kan komme ud og levere det gode fodbold, vi har spillet her i dag og de seneste par kampe, og så selvfølgelig få en sejr i den første kamp og komme godt fra landet. Altså, vi har nogle spillere på holdet, som er meget, meget kreative, hurtige og offensivt anlagt. Og nogle unge spillere, så det vil jo være oplagt, at det er os, der skal diktere spillet. Det er os, der skal være det offensive hold. Og det er igennem hele sæsonen os, der skal styre de kampe, vi kommer ind til. Og derfor forventer vi nok, at vi stiller op med et offensivt hold, der spiller kreativ fodbold. Drenge, du siger mere? Ja, vi skal kraftigt vinde kampen. Drenge, tak skal I have, og til det på samme dag. Tak.